Touchdown confirmed. Proceed. Time to see where our curiosity will take us. Der hedder, hvis vi kunne sætte en mand på månen, så kan vi også gøre det her. En motivation, man trækker på, når man står over for en besværlig opgave. Når ordsproget, vi har sat en mand på månen, så kan vi også gøre det her. Det vejer ret tungt i mange folks sind, og jeg er sikker på, at hvis man kunne sige det samme om en tur til Mars, vil det kun veje tungere. Hej, jeg hedder Christian Ohlendorf Knudsen. Jeg er en af de 100 tilbageværende kandidater i Mars One-projektet, som kort fortalt er en hollandsk non-profit organisation, der har til udtalt formål at etablere en menneskelig koloni på planeten Mars. Det skal ifølge planen foregå starten i år 2026 ved envejsopsendelser af 24 kandidater ad gangen med 2 års mellemrum, som så skal kolonisere planeten Mars og blive boende der til deres dages ende. Nogle af de primære overvejelser, jeg har gjort mig, da jeg meldte mig til projektet, det handler om at afveje, hvad forventer jeg, at det her projekt kommer til at koste mig personligt? Hvad forventer jeg, der kommer ud af det? De personlige omkostninger kan i sidste ende være, at jeg risikerer livet. Det gør man typisk, når man tager afsted uden for jordens atmosfære. Der er historisk set cirka 2% chance for at dø ved opsendelsen. Udover det, så vil der være trængekår. Det vil være en farlig opgave. Det handler om at give tilbage til det samfund, man kommer fra. Der er de folk, der har gået før os alle sammen. Der er rigtig mange af dem, der har lagt et offer for dagen, som vi andre nyder godt af. Vores samfund det havde ikke set ud, som det gør i dag, hvis ikke der var nogen, der havde været villige til at... Det var i form af opdagelsesrejsen, det var i form af videnskabsmænd, det var i form af folk, der har haft kulturel indflydelse på den sociale struktur, vi lever under. Alle sammen har rigtig mange folk har bragt offer. Og det er noget, som jeg også gerne vil gøre for at efterlade et bedre samfund, end det, der er blevet efterladt mig. Næste del af missionen udvælgelsen kommer til at foregå i september 2016, hvor de 100 tilbageværende kandidater bliver samlet på et sted og vil blive udsat for nogle gruppeprøver, der skal afdække, hvordan man fungerer i en gruppe, og dernæst en isolationsprøve, hvor man i et par uger vil blive isoleret, og de vil så studere, hvordan man håndterer det at være isoleret.